Det tager vi med. Vi har jo to fantastiske landshold, der står klar derovre, så jeg tænker, vi skal have præsenteret de to mandskaber, og lad os starte med vores norske gæster, der står klar. Anført af anfører nummer 20, Park Ling Lee. Efter det har vi et navn, som danske fodboldfans måske vil bide mærke i. Det er nummer 1, Martin Jørgensen. Og næste mand i rækken har lige for 2 minutter siden hjulpet mig med at få styr på de rigtige numre på de norske spillere. Det er nummer 3, Tom Christoffersen. Med nummer 8 et mellemnavn, der kan skræmme en smule, Amund Håland Arno. Og med nummer 11, Esben Røisland. Vi tager en keeper mere med nummer 12, Jakob Brikken. Og med nummer 17, Sebastian Paulus. Ja, de kan godt lige få en hånd op. De har det sjovt lidt nu. Nummer 21, Ivar Berg Hellebust. Og sidste mand fra Norge med nummer 22, Stian Rasch. Sådan der. Og nu kommer det til det hele det handler om. Det er nemlig det danske strandfodboldlandshold i en fantastisk ramme. Der er blå himmel. Der er fantastisk fodbold om et øjeblik. Vi starter med anfører og nummer 7, Kasper Dorf. Med nummer 1 og målmand Oliver Levin. Med nummer 2, Lukas Fransen. Med nummer 5 på ryggen, Oscar Jørgensen. Nummer 6 for Danmark, Karl Oskar Wiggeberg. Med nummer 8, Dennis Storff. Og med nummer 9, Henrik Rødkjær. Nummer 10, Axel Dam. Med nummer 12, Rasmus Lugt. Og nu har vi første store udfordring på den kampliste, jeg har fået stukket i hånden. Der har vi kun et navn tilbage. Og det er altså ikke manden, der står. Hvem har vi som næste i række? Jakob Hovedmann, nummer 13. Sådan, han er allerede en favorit. Og så har jeg fået at vide, at næste mand i rækkefølgen er både målmand og topscorer. Det er Gustav Madsen. Og så skal vi selvfølgelig også have 2 nationalmelodier, når det er en ganske rigtig landskamp. Og lad os starte med nationalmelodien for vores norske venner. Store klapsalver til Norge, men der er et yndigt land, især på en smuk sommerdag som i dag. Så lad os alle sammen rejse os for den danske nationalmelodi.
Således. Og så er der god stemning på banen, inden vi går i gang. Lad os også lige nævne de 2 dommere, der står derinde, som skal være med til at levere en festlig aften her i Ryparken. Christoffer Amitsfeldt og André Miki, der er klar ved fløjten til det her opgør. Og som tidligere nævnt, det er altså et dansk strandfodboldlandshold, der har vind i sejlene, som på søndag rejser til EM i Sardinien. Så det er altså et hold, der er i den sidste forberedelsesfase, og i øvrigt også et hold, der har ganske store forventninger til den forestående EM-slutrunde. Og det skal jo ligesom skydes i gang i dag. Vi skal være med til at sende det danske landshold afsted mod Italien. Og så er vi klar til, at de om lidt tid kan rejse hjem med et sæt medaljer, tænker jeg, måske i bagagen. Lad os se, hvordan det går. I hvert fald så er det her en vigtig sidste forberedelse for anfører Kasper Dorf og de øvrige danske spillere. Og vi kan jo sige, at kender man ikke de danske stjerner så godt endnu, så er der jo masser at glæde sig til. Vi kan godt her fra positionen, hvor jeg står, udstede Saxesparks garanti i dag. Det kan vi jo godt lide. Og vi kan også godt nævne, at der er altså et par af de her danske spillere, som er store kanoner. En Kasper Dorf, en Axel Dam og også målmand Gustav Madsen, der har været nomineret til det, der er sådan lidt oversat strandfodboldens Ballon d'Or. Og Gustav Madsen, den unge mand i kassen, blev faktisk Rising Star. Så det er altså en mand, der har efterladt et stort aftryk allerede på den her skønne sportsgren, som nogle af os skal stifte bekendtskab med for næsten første gang. Andre er mere erfarne ud i det her strandfodbold. Og vi kører altså 3 gange 12 minutter. Der er ikke så langt til fadeltanerne. Der er ikke så langt til grillen. Jo, for jeg ved, fadeltanen. Det gode er så, at der er 3 perioder, så misser man den ene, fordi man skal have en øl, så er der stadig 2 tilbage. Ja, og nu er vi altså spillerne klar, som vi kan se. 5 mand på banen for hver hold. En enkelt af dem står i kassen og har handsker på, men kan altså også godt gå med frem og hygge sig. Flyvende udskiftninger. 3 gange 12 minutter. De er ved at være klar. Og der er blevet givet order to go fra Christoffer Amitsfeldt, dommer. Og så er vi i gang med denne her landskamp. Gustav Madsen i kassen. Her der er altså der er røg på lægterne allerede. Det er godt at se. Prøv lige at se de her detaljer. Her tæt på kampens første scoring. Fin redning ind i kassen fra Brikken. Det er fantastiske billeder. Der. Fremragende aflevering frem for Gustav Madsen. Det er simpelthen et dansk hold, der kører Norge fuldstændig ned i eget felt fra start. Vi får lige at vide, der skal være lidt musik. Lad os få lidt gode detaljer her. Axel Dam tilbage til Gustav Madsen. Hakker på kassen. Det der havde været en smuk scoring. Danmark tæt på 1-0. Ja, vi har en lille udfordring selvfølgelig med at kunne se så meget, men jeg kan godt lide det. Nej, strandfodboldlandsholdet er ikke en del af DBU, så de kan vel ikke komme og give bøder her i Ryparken, tænker jeg ikke. Så I fyrer den bare af derude. Drikken i kassen kan sætte spillet i gang igen. Ja, han kan altså også jonglere. Den mangler lige mangler det sidste. Skal vi ikke sige det? Og Gustav Madsen i kassen, som altså scorer masser af mål. Og der Saxe lige i ryggen på en nordmand.
Det synes jeg godt, vi kan give lidt flere klapsalver. Kan vi ikke det? Ja. Det ligger godt. Og tæt på 1-0, men også et sammenstød, hvor Jakob Brekken går i sandet derinde. Brekken på benene igen, hjørnespark. Axel Dam, der løfter den ind, og der, ja. Og der er altså saksespark i Carl Vikkeberg. Det er godt at se. En dejlig lille førsteborring af nordmændene, der for en sjælden gang skyld er op omkring det danske felt. Her sikrer Vander fra Gustav Madsen. Axel Dam tilbage til Gustav Madsen. Jeg tror godt, vi kan konstatere, at det er et dansk hold, der har styr på den kamp her indtil nu. Selvom det stadig er målløst. Det kan være, at det skal ændre sig her. Og Brekken. Det er jo altså et forholdsvis stort felt. Man kan se, der står 2 gule flag ude i siden. Og ned til hjørneflagen må man tage med hænder. Men det der, det er vel uden for feltet, signalerer Kasper Dorf også. Så kan man altså lige, man har nok prøvet det før, når man har været på stranden. Skal ned og bade, måske hygge lidt med ungerne, lege med sandet. Her, der bliver bolden altså lige tidet op. Og det er for, at Kasper Dorf kan klappe den i kassen lige om lidt. Og det her, det er jo en oplagt mulighed for kampens første scoring. Her. Respekt for den redning. Ja, der bliver lige sagt undskyld. Den havde jeg nok gået i nettet. Ja, Axel Dam ligner en, der gerne vil lave saksespark. Ja. Og det eneste, der holder Danmark fra at være klart foran, det er altså manden i kassen. Jakob Brekken, som det godt nok må sige, står fantastisk indtil nu. Axel Dam med hjørnespark. Dorf, sakse. Det er rent skydetelt. Jeg tror altså også, at vi har en norsk keeper, der har en lille smule ondt i kystøjet efter den bold, der han fik sendt i hovedet. Det forstår jeg godt. Og nu er der jo lidt langt til fadelsanlægget, så han må nøjes med en flaske vand derovre, men det kan måske også gøre det for nu. Vi kan sige, at Danmark de mødte Norge i en vigtig VM-kvalifikationskamp sidste år, og Danmark de vandt meget klart 7-1. Og så vi kan se flydende udskiftninger, og det er altså også tilfældet for Danmark nu, der har lavet 2 ændringer. Dennis Dorf, der er kommet på banen med nummer 8, og Henrik Redkjær med nummer 9. Og jeg ved, Henrik Redkjær, der står nede ved det ene hjørneflag, han har altså vundet korpset på TV2 en gang, så han begår sig godt i sandet. Og Lukas Fransen, og nummer 2, der også kommet ind her. Afslutning fra Gustav Madsen. Jeg synes, det trækker op til en dansk scoring så småt. Hjørnespark. Lad os se her. Ja. Og så måske mulighed for nordmændene den anden vej.
Men den har Dennis Dorf altså fuldstændig styr på. Det er jo altså sådan i strandfodbold, at der har man bare fødder. Lige bortset fra den ene dommer, der er trukket i sko i dag. Det skal der også være plads til. Gustav Madsen her ud til Lukas Fransen. Det ser jo godt ud det her. Det er bare bolden ned i mål også. Her sikke en scoring! Og 1-0 til Danmark. Dennis Dorf med kampens første scoring. Og det her, det er jo simpelthen ren samba-bold i Ryparken. Og vi fejrer de danske farver med et par S-tog i baggrunden. Det bliver ikke smukkere på de her kanter. Nå, 1-0 til Danmark. Dejlig åbning. Nummer 20 her for Norge, der både er anfører, selvfølgelig spiller, også spillende træner. Park Ling Lee, han har meget at se til. Ja, men nu er vi jo i gang i scoringerne, så lad os da bare fortsætte den målfest. Oscar Jørgensen tilbage til Gustav Madsen, og herover er der masser af plads. Ja, Saxe! Den er ikke inde endnu. Jeg skal godt nok love for, at den store Redkjær, han gør, hvad han kan for at skrave den ind over målstregen, men mangler altså lige et par centimeter endnu. Et norsk hold lidt også chokeret over det danske pres forløbig. Ja, keeperen er ude af kassen. Og vi tager et dansk hjørnespark. Det er ikke for at bestemme, hvad folk skal gøre, men det kan også være, at der på et tidspunkt skulle sættes en bølge i gang her i Ryparken. Det ved jeg ikke, om man har haft på de her kanter før. Jeg synes måske, det vil være på tide, især fordi der nok kommer en dansk scoring lige om lidt, kan jeg fornemme. Oscar Jørgensen, Redkjær, Saxesparker! Sikke en scoring! For en ordentlig brød. Det er altså en stærk mand, der også har styr på en stor krop. Saxesparkskasse og 2-0 til Danmark. Ja, der er langt hjem til Oslo lige nu, ikke? Især når man ikke skal til hjem om et par dage, som Danmark jo skal. 2-0 til Danmark. Sikke en målfest. Prøv lige at se Henrik Redkjær. Det er altså fuldstændig ligeglad med, at det er Norges bold. Han skal op og have fat i den nu. Og vi er jo selvfølgelig glade for, at det norske strandfodboldlandshold har taget turen her til København i dag. Men altså, vi er også glade for, at de bliver kørt over, som det er tilfældet lige nu. Ny mand i kassen, Gustav Madsen gået ud, Oliver Levin sendt ind. Her. Altså, det er jo en sport, hvor man klapper på kassen, det her. Det er der måske et dansk landshold med græs under fødderne, der kunne tage en lille smule ved lære af. Lukas Fransen, Oliver Levin. Der er overskud hos de danske spillere. Og der bliver dirigeret ude på bænken fra Kasper Dorf, der er rigelig gang i de danske indskiftninger igen. Saxespark, målscorer Redkjær løber ud, og den danske anfører Kasper Dorf tilbage på banen. Og så er Axel Dam også tilbage.
for Danmark. En fræk lille skudaflevering. Axel Dam her med nummer 10, altså en af de danske Ballon d'Or nomineret, i hvert fald strandfodboldens Ballon d'Or. Her Levin, Axel Dam, der er masser af plads. Jeg synes, at vi kan dufte et saksespark under opsejling. Ja, der kom den. Lidt forbi kassen dog fra Karl Oscar Vikkeberg, men point for initiativet. Og som nævnt kører vi altså 3 gange 12 minutter. Jeg tror ikke, vi er så mange, der har fuldt overblik over tiden lige nu. Men Danmark er altså foran med 2-0. Her er Rasmus Lutz tilbage til Levin i kassen. Og han har god udkast, har jeg fået forklaret, og det kan man se her. Dorf. Her der er næsten plads. Ja, Saxe! Og jeg tror snart, vi skal have Brikken skiftet ud af det norske mål, for han har lige en tand for mange redninger. Ja, den gik en smule over kassen. Ja, Axel Dam, der sætter en mand af. Kasper Dorf tilbage til Levin i målet. Ja, saksespark i år! Ja, sikke en scoring af Danmarks nummer 10, Axel Dam. Hold da op. Kom ikke at sige, der ikke er underholdning i Ryparken, når det danske strandfodboldlandshold folder sig ud. Og hvis der bliver ved med at komme så mange mennesker, så er der måske plads til en storskærm, så vi kan se sådan en kasse der i slow. Ja, der er en skærm nede bag mål, men jeg ved ikke helt, hvad den kører. Men altså 3-0 til Danmark. Og 2 saksesparkscoringer allerede. Norsk sakse, og det er jo selvfølgelig starten på et dansk angreb. Ja, der er plads herop. Kasper Dorf, det lugter af saksespark igen. Ja. Den mangler ikke meget. Brikken her, det er faktisk meget godt lavet. Afleveringen op i panden på Esben Røisland. Ja. Jeg ved ikke med den bølge der, om vi er ved at være der, hvor den skal sættes i gang her, hvor der bliver fløjtet af for første periode. 3-0 til Danmark. Sikkert målshow. Dobbelt op på saksescoringer. Jamen, så er vi klar igen. 12 minutter yderligere her i anden periode, altså 3-0 til Danmark. Og lad os bare få det til at fortsætte sådan. Vi vil gerne have flere kasser. Også flere saksesparksmål. Mere underholdning, mere fest her i Ryparken til Danmark mod Norge. Og et norsk landshold,
som ikke for alvor har været tæt på at score endnu. Lad os se, hvad de har til os. Her i anden periode, som vi har gang i nu. Ja, vi starter der med en afslutning, som Oliver Levin selvfølgelig har styr på. Oscar Jørgensen med bolden. Levin igen i kassen herover. Lukas Fransen. Han er aggressiv nordmand. De haserne på ham. Ja, det ligner noget, det der. Ja, fint forsøg. Og med lidt oasis på anlægget. Det er jo efterhånden de eneste, der kan sælge flere billetter end det danske strandfodboldlandshold. Indkast til Norge. Indkast, det må altså tages både med fødderne og med hænderne. Her var det den klassiske version. Og Norge, der har smidt ingen ringer end Martin Jørgensen på kassen. Lad os se egen Martin Jørgensen. Ja, der vil de gerne have en kendelse. Det er der ikke noget af i stedet for Henrik Redkjær den anden vej. Han har altså stået for en saksescoring allerede. Ja, så er der plads herovre. Altså dansk landshold, som har store ambitioner til den kommende EM-slutrunde. Jeg er blevet viskeret, at hvis alt går vel, så kommer de meget, meget langt. Og drømmer om at kunne spille om medaljer. Og det kunne da være fantastisk, hvis det skulle være tilfældet for det danske landshold. Her. Redkjær, der går i gulvet. Det lugter jo af en decideret svinestreg. Ja. Det er altså, man ved, når så stor og veltrænet en mand, han bliver siddende så længe, så er det altså fordi, det gør ondt. Han er på benene igen. Og det bedste modsvar til at blive udsat for sådan en svinestreg der, det er jo selvfølgelig tige bolden op nu, og så klap den op i trekanten. Men jeg kan se på ham, Danmarks nummer 9, at det er det, han så med planer om dernede. En kælen teknik til lige at få placeret bolden ordentligt. Og så er der altså en direkte vej til netmaskerne. Og det er altså ikke som i almindelig fodbold. Norge kan ikke lige bygge en mur nu her. Ja, lad os få lidt stemning på. Henrik Redkjær på vej mod bolden. Dobbeltmålscorer. Sikke en perle. Og det ligner jo en Morten Møjsvin afslutning. Ned langs græsset, ude ved stolpen. Sandet i det her tilfælde bevares. Ja, 4-0. 4-0. Så kom den. 4-0 til Danmark. Jeg får visket i ørerne, og det skal vi måske lige gentage for de norske spillere, hvis de hænger med mulen, at fadølene koster 25 kroner. Og det er for en hel fadøl, ikke for et shots eller noget som helst. Så der er noget at komme efter for nordmændene, når den her ydmygelse er fløjtet af. Men vi fortsætter heldigvis lang tid nu. Ja. Og dansk hjørnespark.
For det danske fodboldlandshold, altså dem på græs, der er det jo en dødboldstræner, der er cheftræner efterhånden, så vi er jo en stolt dødboldsnation efterhånden, selvom den her hjørnekonstellation ikke fører til scoring. Oscar Jørgensen. Her med en lækker detalje. Det her, det er altså en mand, der jagter et hattrick. Og der kender jeg godt for mig selv. Når du har klappet de 2 første ind, så eksisterer holdkammeraterne altså ikke mere. Så er det bare mod kassen. Ikke så mange gange, jeg har scoret 2 mål selvfølgelig. Nu er vi i gang i indskiftningerne. Jakob Hovedmann kommet ind for Danmark. Axel Dam det samme. Rasmus Luft ind også. Og så må Oscar Jørgensen også trisse mod udskiftningsbænken. Og sådan er det altså, flyvende udskiftninger. Ja. Ikke noget frispark. Pakling lige for Norge. Det passer til musikken. Det er lækker teknik det her. Axel Dam, saksespark. Ja. Vi holder os på 4-0 lige nu, men jeg tror ikke det var så længe. Så er der muligheder for Danmark. Og jeg kan sige, at det tynder gevaldigt ud i fadølskøen, hvis man står og er småtørstig. Lidt i hvert fald. Skal jeg bare på den, for jeg ved. Martin Jørgensen med en afslutning på kassen. Vikkeberg. Tror man bare spis eller klap den i kassen på et saksespark. Selvfølgelig skulle den komme, der har været optræk til det nogle gange. Carl Oscar Vikkeberg med saksescoring. Og pengekassen hos mandsholdet er efterhånden fuldstændig tømt. 5-0 til Danmark. Axel Dam, der forkæler os. Og der, Saxe. Ja. Han er tæt på, Rasmus Lugt bliver bokset i hovedet, men tager han ikke så tungt. Tæt på 6-0. Og så overlader Oliver Levin pladsen i målet til Gustav Madsen. Der er der helt åben, og så er det 6-0. Axel Dam igen. Og det er jo efterhånden spil til et mål i Ryparken. Og har vel praktisk talt været det hele vejen igennem. Sikke et show. Vi får masser af mennesker. Blå himmel, pølser, øl, tombola. Kan man ønske mere?
her. Det er vi forkælet både på anlægget og fra Gustav Madsen. Som jeg har forstået det, så fik Norge et sent afbud, og det var fra den eneste målscorer, de har i truppen, som ikke kom med. Tæt på 7-0 for Danmark. Lad os tage et hjørnespark. Hold øje med Danmarks nummer 12. Det ligner altså en, der har gang i noget. Det bliver altså ikke ham i første omgang. Det er godt spillet! Sikke en kasse! Axel Dam til Carl Vingeberg. Og det er jo den ene perle-scoring efter den anden her for Sandet i Ryparken. Jeg har snart ikke mere papir til at sætte streger, men nu er vi på 7-0 til Danmark over Norge. Kom bare, drenge. Ja, hvis det her det ikke er EM-form, så ved jeg ikke, hvad det er for de danske drenge. Ja, hvorfor ikke? Ja. Den var ikke blevet fløjtet, hvis det var C4, det er helt sikkert. Så var det takseret til smuk tackling fra Dennis Dorf. Men vi tager os et frispark til Norge. Og så er det ikke Erling Haaland, men Armand Haaland, der tiger bolden op. Det er tydeligt at se, at Gustav Madsen han er ved at æde ham med øjnene allerede. Mano. Armand Haaland, og den har han styr på. Lad os lige få lidt larm for Gustav Madsen. Forestil jer Kasper Schmeichel med de her detaljer her. En vild tanke. Ja, det trækker op til mål nu. Lukas Fransen. Ja. Ja. Og husk nu, at penge i boderne, som bolagen, det hele går altså til et utroligt godt formål. Med de gode drenge i Sierra Leone, der også gerne vil spille lidt fodbold. Ja. Og ligesom der bliver sendt hjælp til Sierra Leone, så kommer der altså hjælp til Ryparken i dag. Kolde dåseøl. Så ved jeg ikke efterhånden, hvad folk skal kræve mere nu. Nu er den der fuld plade. Jeg har altså set et par norske fans. Det kan godt være, at de savner en scoring. Og det er Haaland mod Gustav Madsen. Gustav Madsen er altså rising star. Det man i græsfodbold vil kalde golden boy. Og så er en fremragende mand i målet. Den her duel har vi haft før. Det var med dansk vinder. Prøv lige at se de bevægelser der. Ja. Det er en målmand i fuld kontrol. Og det er det også for det danske hold. 7-0. Vi bliver godt nok forkælet. Ja, den er der næsten.
Og det er altså nogle strandfodbolddrenge, der trækker et stort læs for at have et landshold. Der er ikke noget DBU-støtte, der er ikke så mange i det her land, der spiller fodbold på sand. Men de her drenge, der har valgt at bruge meget af deres tid på det, de ved altså, hvad de laver. Fuldstændig lukket i den danske defensiv, og så er der champagnefodbold den anden vej. Oscar Jørgensen. Jeg tror altså snart, Gustav Madsen er nødt til at score et mål. Jeg ved ikke, om det er en 8-0 scoring, der skal til for at få bølgen sendt i gang her på Nationalarenaen i Ryparken. Ja, en enmandsbølge sat i gang. Det er en start. Sådan. Så kommer den. Ej, Martin Jørgensen med en stor redning. Han er Gredkær. Jagter altså stadig et hattrick. Så er der også lidt til tilskuerne nede bag det mål. Ja. Hattrick hero næsten. Og det bliver i så fald i tredje periode, hvis det skal ske. Slut for anden omgang, 12 minutter. 7-0 til Danmark over Norge. Hold da op. Strandfodboldlandsholdet er klar nu her til den tredje og sidste periode. Mine damer og herrer, det er altså Norge, der er modstanderen, der de kunne glæde sig over, at de er i København, og der er sol, og der er sand. Nogle ting, som de måske ikke er så meget vant til i Norge. Og op i kommentatorboksen kommer her Frederik Lindved, som den sidste arbejdsopgave Lindved havde, det var vel egentlig OL-finalen i håndbold, ikke? Jo, det er fuldstændig rigtigt. Det var jo en sand ydmygelse for de danske håndboldherrer. Dengang i Lille var det jo, ikke i Paris, i Lille. Og det minder meget om det. 7-0. Altså, godt, vi skal have de her drenge til OL. Skal vi ikke det? Jo. Altså, hvis vi kan få strandfodbold på OL-programmet igen, det vil være fantastisk. Ja, det lugter af det. I hvert fald på baggrund af det, vi har set i dag. 7-0 til Danmark over Norge. 12 minutter tilbage. Ja. Fint forsøg. Fra dansk hold, der har Oliver Levin tilbage i kassen herovre, Axel Dam, Karl Wegeberg, Kasper Dorf, og op omkring kassen Rasmus Lutz. Og i og med, at Danmark er ved at gøre sig EM klar, så er det jo heller ikke sådan noget med, at de tænker, nu fører vi 7-0, får sendt nogle kolde fadøl over på spillerbænken, og så hygger vi med det. Nej, de kører altså på, indtil der bliver fløjtet af på det her opgør. Og det synes jeg da bare, de skal have lov til. Vi vil gerne have flere mål. Oliver Levin. Wegeberg. Kasper Dorf vil gerne have den.
Saxe! Her. Saxe-Dam her. Og de står nærmest i kø for at få lov at sparke den ind, de danske spillere. 2 nordmænd på ryggen. Noget, der minder om en svinestreg. Ingenting dømt. Nu tænker jeg altså, vi skal have gang i den bølge der. Nu synes jeg, det er på tide. Skal vi lige se, om der kommer en dansk scoring her? Det gør der jo nok, for det plejer der næsten at gøre, når de kommer op omkring målet. Hvad sker der nu for nordmændene? Og nu tænker jeg i det hjørne, hvor jeg peger over. Det kræver selvfølgelig, at folk ser, hvor jeg står. Nede i hjørnet, bag keeper Levin. Der vil vi altså gerne have startet en bølge lige om lidt. Er der nogen, der kan gøre det nede i det hjørne? Er vi klar? Vi vil have talt ned. Er folk med på det? Har folk en bølge i sig? Skal det altså være nu, jeg tæller ned. 3, 2, 1. Og så ruller bølgen. Og den kører videre. Jakob Brikken nede i målet er klar på den for Norge, tror jeg. Ja, den kører rundt. Og hvad sker der, når bølgen bliver sat i gang? Så kommer der danske scoringer. Der er målgaranti for Oliver Levin. Jeg ved, han scorer hver gang, der er bølge på tilskuerpladserne. 8-0 til Danmark. Og er det smukt. Han kan score, han kan redde boldene, han kan sikkert også drikke en fadøl. Er der noget, mand med nummer 1 på ryggen her ikke kan? Muligvis, jeg ved det simpelthen ikke. Og det er et norsk hold, der i klassestil har parkeret bussen nede foran egen kasse. Og det får man altså ikke noget ud af. Lukas Fransen med saksescoring. Og så er vi på 9-0 til Danmark. Saxe Mania i Ryparken. Hvor er det lækkert. Og lidt opbakning til Norge på anlægget. De har brug for det. De virker som nogle rigtig behagelige mennesker. Men de var simpelthen stryg, når der er strandfodbold. Også når der er strandfodbold. Ja, de har langretten. Det er en mand, der er på vej i en målstime. Ja. Den er der næste gang, Oliver. Jeg kan afsløre, at vi har en fadelskø, der er ikke eksisterende. Så der er ikke længere undskyldninger. Ja, de forstår det, de unge drenge. Ned og købe nogle fadøl. Det er jo den bedst tænkelige måde, danskere de kan støtte med. Det er fadølelser til afrikansk støtte. Det er så smukt, som det kan blive. Nå, vi er en enkelt scoring fra det her. Det bliver 2-cifret. Sikke en aflevering over her. Den havde en fuldstændig styr på.
Nå, jeg tror vi skal have bølgen i gang igen nu. Det er det, Oliver Levin han står og venter på. Skal vi starte den i modsatte hjørne den her gang? Bare for at mixe det lidt op. Er folk klar på det? Ja, de unge drenge er klar. Bølge 3, 2, 1, let's go. Oj. Han forstod budskabet, Oliver Levin. Så er der guf på anlægget. Ja! Ja, kom så med det hattrick. Adkær. Så bliver der skiftet. Axel Dam, hvad har du til os? Ja, der er den! 10-0 til Danmark. Jakob Hovedmann. 10-0. Det kan simpelthen umuligt være sidste gang, at vi kommer så mange mennesker til strandfodbold i Ryparken. Ja, det er nogle kammerater, vi har på banen i dag. Det er der ikke nogen tvivl om. Flyvende hollænder i forsvaret. Danmark, de giver altså ikke ved dørene. Skal vi have den over sakse? Og lad os se en forsvarsaktion for Hovedmann, der lige har scoret i den anden ende. Og så er det bare med at komme afsted. Axel Dam. Gustav Madsen tilbage i målet. Og de hygger sig. Har vi var på den her? Der er fløjtet mål. Selvfølgelig er der det. Den var langt inden. 11-0 til Danmark. Jamen den der havde Rasmus Luch fuldstændig styr på. Med alle de mål her, der tror jeg, vi skal samle ind til en enkelt ting mere. Det er en forholdsvis stor måltavle her i Ryparken. Der skal altså køres nogle omgange på den. Jeg tror, at Gustav Madsen vil have den til at dreje igen. Prøv lige at se der! Øj! Vi har vedtaget, at vi går ikke herfra, før Gustav Madsen har scoret. Det ser godt ud. Axel Dam, der forkæler både os og bolden. Nå, der er et par drenge inde foran.
Så hvis der er taget derinde i fontænerne, så er det altså her på Ryparken. Et stadion. Ja. Rasmus Lugtsgaard, defensiv aktion. Her. Her. Og så kom nordmændene på måltavlen. Stian Rasch med Norges første scoring. Ja, lad os lige give en ordentlig klapsalve til de norske venner. Nu er de taget hele vejen fra Norge for at få en øretæve. Jeg synes, det er fint, de får scoret ikke i gang. Stian Rasch. Ja, den skal bare over til Redkær. Det ved vi godt. Der er måske nogen, der skal bruge dagen i dag for at høre ukendt kunstner ude på Refshaløen, men det må nok være det største arrangement i København i dag, det der sker her i Ryparken. 11-1 til Danmark. Ja, den er kurs mod hjørnet, den bold. Ja. Og i bedste 92-stil, når man er foran, tilbage til keeperen med bolden, op i handskerne, og så er der styr på det. Ja, der skal sakses. Uden at have styr på tiden, så er mit bedste bud, at vi ikke har så lang tid tilbage af denne tredje og sidste periode. Ja. Ja, det vil næsten være unfair, hvis Danmark kommer herfra kun med 11 scoringer. Men lad os lige få sat gang i stemningen, få sat gang i klappepølserne eller hænderne ned mod det her danske landshold. Fantastisk arrangement, fantastisk kamp og redning af Gustav Madsen. De er så fortjent al den hyldest, de kan få. Og der havde vi fortjent en scoring. Grebet ud. Og der, nej! Og så er det slut. Danmark vinder 11-1 over Norge. En total afklapsning her i Ryparken. Et dansk landshold i EM-form. Lad os lige lave så meget larm, vi overhovedet kan lave ned mod de danske spillere. Ja, en flok danske drenge med dejlig teknik, masser af mål, masser af saksespark. Og så husk, fadelsanlægget lever endnu. Det kan også godt være, at de danske spillere måske lige skal have en enkelt en og køle led på efter 11 danske scoringer. Hey! Godt arbejde, drenge!
Og så er der fuld begejstring på tilskuerpladserne derovre. Hey! Ja, de tager den hele vejen rundt.